I dag åbnede en helt ny studieretning dørene op for at give en smagsprøve på, hvad Jyllands første film- og mediestudieretning byder på. Aalborg Tekniske Gymnasium står bag den nye studieretning, der udover at give en adgangsgivende gymnasial uddannelse, har et særligt fokus på mediebranchen. Nu skal der så være studerende til den nye studieretning, der går i luften efter sommerferien, og til det formål havde de kørt et arsenal af tekniske spidsfindigheder i stilling. Vi har rigtig mange elever også tidligere som øh, som rigtig gerne vil lave film og som gerne vil have foden indenfor i filmbranchen. Så øh, vi har prøvet sådan at leve op til til de behov, som de har vist os, de havde.